Vi sidder her backstage på Bornholm. Det er faktisk backstage, det er lige bag ved scenen. Og her er vi at stille op, fordi vi skal spille til Snogebæk Havnefest i aften. Med Bryan Adams tribute, og vi glæder os rigtig meget. Vejret er fantastisk, og vi har fået at vide, at der kommer over 1000 mennesker i aften på pladsen og hører det. Vi glæder os rigtig meget til. Og vi kan se Peter. Ej, nu nåede I ikke lige se ham deroppe, men han er fuld gang med at række lyd til og gøre klar med monitor og mikrofon. Og det bliver skide godt. Så der kommer nok lidt billeder og noget video. God tid.